Telefonen kan man? Nej, man kan ikke. Det ved jeg ikke. Hej. Hvad? Reine. Ja, hvad siger du til mig? Jeg siger hej til dit røvhul. Min hund her siger også hej. Wuff wuff. Nu hører vi Tæller dig, slow bass boosted. Det lyder helvedes det her. Men... Ja, det er sjovt at høre bass boosted musik. Dør man ikke bare? Ja, det bliver fucking Prøv lige at sætte din mobil ned til højtaleren. Vent lidt. Ja, har jeg slået bass til? Der er sgu ikke meget bass i den her. Er det bare like ordentligt lidt bas? Oh my Jesus! Oh my god! Er det bare like... Man kan altså... Det er fucking ondt i mine ører, altså. Gør det? Ja, men... Det var sådan... Der er sådan en kasse ovenpå min bass, ikke? Ja. Men der kasse, den fucking hoppede. Fuck, hvor grineren. Det siger du ikke. Fejle mine penge. Fuck, det går godt lige nu egentlig. Jeg er lige kommet ind, og vi fører allerede. Hvad spiller du? Demo. Hvad? Demo. Hvad spiller du? Demo. Demolition. Nå. Men er du unbandet på competitive? Ja. Wanna play? Ja. Du ved godt, jeg har været unbandet i fucking lang tid. Det plejer altid bare at være bandet, nemlig. Ja, men det er første gang, hvor jeg ikke er blevet bandet i så fucking lang tid. Altså, jeg tror det... Jo, det er onsdag, hvor jeg blev unbandet i sidste uge. Nej, det var fredags i sidste uge, jeg blev unbandet. Hvad lyder det uden bass? Jeg ved ikke, hvad fucking lort. Jeg tror, der er bass i højtalerne. Ja, det er der jo også. Nej, det er ikke så godt. Det er OK, ikke, mand? But I'm fucked up, that's the real me. Fuck, du synger godt egentlig. That's the real me, yeah. I never. Kæft, du lyder som en bøs, mand. Kæft, du er god til at synge egentlig. Ja, jeg ved det godt. Det er ligesom at høre på en eller anden famous singer. Jeg skal have min kult. Den er kult. Fik nogen med nogen, du. Der er ikke med i. Seriøst stod jeg lige til en 5-7, da jeg havde fucking P90. 5-7 er OP. Nej, det er den sgu noget. Nu kan man lige se. OP og OP. Jeg ramte ham en gang. Har du fået lort i ansigtet, Jonas? Ja. Og der er en til kul. Okay, der er 2 kul mere. Skal jeg bare tage dem væk, så? Oh my god, han er flot. Prøv lige at se ham. Prøv lige at se, hvor flot han fucking er. Jeg kan ikke se noget. Nej. Ej, hvor han lækker. Prøv at se det der. Dick pic. Dick pic. What the fuck? Det er dick pics. Mhm. Men jeg ringer lige over Behind. boy. Ja. Hvad så YouTube? Oh my god, man. Jeg er AIDS i halsen. Fuck, det gik hurtigt. Hej, så din lille... Ja, jeg havde til min computer. En går det så? Går fint. Mhm. Are you fucking sure about that? I'm fucking sure about that. Ja, slap af. Oh my god. Fucking hard. Det er fucking hardscope af det her lort. Jeg kører noget. Men det var... Gør det fucking ondt? ja, du er sådan en meme, hvor du var sådan... Nå, er det den? Nej, det er ikke den. Jeg tagger det i den. Okay. Gå helt op, Jonas. Er du helt seriøst? Så kan min far jo høre det sådan tydeligt. Jeg havde skruet helt fucking op, og du var sådan... Min øre var fucking bollet, mand. Oh my god, det lyder fandme dejligt.
And the stereotypes. Jeg kan godt lide porno. Okay, før jeg starter en sang, ikke? En anden gang, skal jeg kraftedeme skrue helt ned. Kæft, man. Jeg gider ikke det her lort. Skal vi starte? Ja, vi skal have nogen med. Nå, ja, vi sætter det bare til at åbne. Ja. Carsten. Flot navn. Mm. Where you from? What? Jeg ser lige, om jeg kan finde en anden en, som der er lettere at bare join. Og skal vi ikke join en Silver 1? Hey. Ja, kan vi bare. Okay. Very good, my friend. Nej, en Silver 2. Fuck. Han er højere end mig stadigvæk. Kunne ikke tilslutte til session på Wednesday igen. Nu kan jeg. Hej så. Nå, okay, jeg blev smidt ud. Oh my god, det er første gang, hvor jeg er blevet, eller hvor du er blevet smidt ud, og jeg ikke er blevet. Jeg har så set min rank i forhold til dem. Ja, jeg ved det ikke hvad. De er sådan ordentligt low rank, dem der, man. De burde skulle være fucking glade. Og John, den er skynd dig. Der er 3 med i den. Nu er der 4. Kan du male mig? Mm. Nå, fuck, jeg blev smidt ud. Nice. Very nice, my friend. Det er Gold Nova 2. Det er fint. Nej, den kan jeg heller ikke join, eller hvad? Din lille homo. Den kan jeg heller ikke join. Man kan se billeder af en tits. En tits der. Okay, man kan ikke se tits nu, okay. Jo. Det er lige sådan, what the fuck. The stereotypes. Hej så.